I mange af de lande, som Kørner og Werner-serien udkommer i, der bliver den faktisk kaldt Københavner-serien. Og det gør den, fordi København spiller en stor rolle i bøgerne. Og det er, det lyder måske åndssvagt, men det er faktisk noget, der er kommet lidt bag på mig selv, for det var ikke noget, jeg egentlig har gjort tilsigtet fra starten. København har bare sneget sig ind og er blevet til mere end en kulisse. Det er ligesom blevet til nærmest en hovedperson i mine bøger. Og det er det i høj grad, fordi jeg er fra København. Jeg er født midt i byen og har altid boet her og bor her stadig. Jeg bor i dag 300 meter fra mit barndomshjem, hvor min mor stadig bor. Jeg kan stort set vinke over til hende. Så jeg kender København rigtig godt. Jeg kender alt det smukke og idylliske, som de fleste tilrejsende ser. Men jeg kender også alle de mørke hjørner og det skæve og det grimme og det snuskede. Og jeg prøver at få det hele med i bøgerne, ikke alle sammen på én gang, men jeg elsker byen, jeg elsker de kontraster, der er her, jeg elsker den skævhed og den charme og den danskhed, der er i byen. Og den trækker jeg ekstremt meget på, når jeg skriver. Jeg lader mig inspirere meget af min by. Jeg går tit rundt i København eller cykler rundt i byen og opdager nye sider af den, som jeg så inkorporerer. I Vådeskud for eksempel har jeg opdaget det her loft over Torvaldsen, som jeg ikke var klar over eksisterede. Og det bliver så til en central del af bogen. Så på den måde så er København en uløselig del af Kørner og Werner-serien.